et år mere på højskole. Det er godt svaret. Ja, det tror jeg nok også, jeg vil. Jeg valgte filosofi, fordi at jeg egentlig altid har interesseret mig for det filosofiske og psykologiske aspekt af livet. Man tager også på højskole for at blive dannet, som man siger. Og hvorfor så ikke filosofi? Det bliver man da om noget dannet af, kan man sige. Det er også det, Stefan også siger. Det er rigtigt. Lasses og Lars' var også rigtigt interessant. Jeg valgte filosofi, fordi at jeg ved, at vores lærer er rigtig god, og det ikke bare handler om den boglige filosofi, hvor det er, man diskuterer de forskellige filosofers filosofier. Men at det også lige så meget handler om en selv, at man skal prøve at se ind af og lære nogle ting om sig selv. Men en af formen, vi de fleste gerne have, er med ting. Det er en psykologisk løsning, det kan være i ro